har en crazy boremaskine indenunder. What the fuck is... Ej, det er rigtig fedt, det der er lyttet til. Det hedder en boremaskine, der bare går fuld og mok nedenunder. Ligesom vi starter med streamen, guys, så går håndværkerne nedenunder i lejligheden nedenunder gang med at bruge de ved 10 timinger nedenunder. What's up, guys? What's up? How are you doing? How's times off? Det er sgu da chefen, jo, hello. Det må helt overhovedet med chefen. Hey, what's up? Ja, yeah, det kan man vel godt. Det kan man vel godt kalde det. Går det godt? Ja tak, det gør det. Endelig til det streaming igen. Endelig energi til streaming igen. Jeg har haft Vanessa hjemme i 5 dage plus fødselsdagen i går, så...
Ja. Jeg har ikke været tid til at streame. Jeg har ikke været mulighed for at streame. Da jeg havde håbet på at streame en af dagene, mens hun var hjemme. Det var bare desværre ikke lige muligt. Og i går, der rendte tiden simpelthen fra mig. På min fødselsdag. Tak. Så. Lige pludselig så tiden skulle, lige pludselig så klokken 8. Og jeg var mega træt. Som en helt åndssvagt træt i går. Vi var i biografen i går og se Rosalille og Stenstrollen med Vanessa. En sådan rigtig første biograftur. Det var virkelig en stor fornøjelse. Virkelig, virkelig hyggeligt. Holy fuck, lyden er højt, det spil der. Men ja, ligesom jeg startede med at streame, nærmest som det øjeblik, jeg trykkede start, så begyndte håndværkerne i lejligheden nedenunder at gå i gang med og i gang med sit køkken op med den lejlighed nedenunder, så det er fedt. Det er rigtig fed timing. Jeg håber ikke, at jeg kan høre det. Jeg kan høre det. Det larmer af helvede til. Som i udlideligt larmer af helvede til. Ja, hvor så underbo gik bort for ikke så lang tid siden, så i starten i januar, så var det lidt, hjemmeplejen glemte skulle lige at dukke op nogle dage. Siden jeg flyttede ind, han var meget, meget syg. Jeg skulle have kommunen til, eller hjemmehjælperne til at komme x antal dage om, eller gange om dagen, for at hjælpe mig at tage hans medicin. Det mente de så, at det ikke var nødvendigt, så de kom kun sådan en gang hister her, når det lige passede dem. Det kunne han altså ikke lige overleve. Så han gik bort. Det er der noget efterladt familie, der er meget, meget voldsomt sure over. Det er fandme godt, du forstår. Det er faktisk en syg, der er højeste grad. Ja. Det her, det er musiknummerne fra børnefilmen, vi var inde og se biografen i går. Virkelig, virkelig sød nummer. Den var vanvittig god, den børnefilm, vi var inde og se i går. Rosalille og Stenetrollen, efter den var god. Det var helt vildt. Det var virkelig, virkelig en kæmpe overraskelse. Fantastisk musik. Ej, hvor det larmer. Fuck, hvor det larmer, det der bord blandt andet. Shit. Hvornår resetter hun 50 minutter først? Den er usolgt. Hvor jeg for fanden fik case med, honestly. Jeg har lige haft Target åbnet. Hey, ikke? Jeg har haft Target åbnet et par gange i løbet af den sidste uge. Jeg har ikke streamet faktisk en hel uge. Egentlig kom jeg lige til at tænke på. Jeg har ikke streamet siden torsdag sidste uge. Jeg har lige haft Target åbnet en gang for lige at tømme hideout og lige ordne lidt ting og sager. Men ellers har jeg ikke været Target. Jeg har ikke spillet det her Skaff Rumble første gang, jeg spillede Target i en uge. Ellers har jeg spillet masser af Division 2 i stedet for her. Når der har været tid til svede spillet. Så det har jeg grindet lidt i stedet for. Det har faktisk været meget hyggeligt at komme tilbage til det. Spil ikke op eller spil længe. Ej, hvor det larmer, mand.
Så færdig. Okay. Jeg er sådan 1.081. Hvad skal jeg have? 15.000 euro. Stiger. Mange af 15.000 euro. What's up, Egeren? Haft en god dag. Det er 2 millioner, guys. Og for barteren, der skal vi bruge hvad? Vi skal bruge 16 mere af dem her til 100.000. Det er 1,6 mil. Så skal vi bruge 15 af dem der. Det er faktisk stadig billigere, er det ikke? Det er et langt enten, det er en mil eller sådan noget billigere. Og det er kun fordi, jeg har en stak af dem i forvejen. Hold kæft, de dyre og formål scopes, mand. Det var da helt crazy. Nu bedre med det tager vi på den tid. Ja, fair nok igen. Der stod en jeres hjemmeplejerske med slangen til min mors iltmaske. Sagde til hende, at hun skulle ikke træde. At hun lige skulle træde af den. Hun gik ned, kiggede tilbage på mig og sagde, jeg står ikke på den. Vi sad til ham, så det hun flyttede sig. Det er bare fedt sådan noget, ikke? Eller noget. Man skal overleve interchange 5 gange. Det gider jeg faktisk ikke rigtigt. For hvad er det? Skal vi prøve at se, om vi finder noget, der er lidt mere spændende? Mekanik, hvad vil du gerne have, ikke? Overlev labs 4 nu. Det gider jeg i hvert fald slet ikke. Fuck det. Det gider jeg i hvert fald ikke. Det er virkelig irriterende, guys. Det er næsten lige før overvejer at stoppe streamen, og så først streamen igen senere. Honestly. Ja, det er fucking irriterende. Holy shit, hvor det larmer det der. Vi kan køre det. Nej, men det kan jeg, kan jeg garantere for. Det er næsten, altså det er overdøver både musikken og, eller, og det var næsten i hvert fald overdøvet in-game lyden også. Det er vidderligt lige nedenunder. Tror de i gang med at bruge. Ej, det er det ikke. Det er over i bunden af værelset. Nede under bunden af værelset. Jeg tror, der hvor væggen slutter, der hvor det der hans køkken starter, eller køkken lige hver rundt nedenunder starter. Fucking irriterende at høre på. Nej, legit fucking irriterende at høre på. Og giver dem et par timer. Et par timer med, hvor jeg skal lytte på det der. Nå, hvad har vi egentlig? Hvad skal vi egentlig? Hvad skal vi lave? Guys, hvad skal vi lave? Golden X. Apparently. Jeg skal ikke strække for lighthouse. Det gider jeg ikke. Det heller ikke. Det gider heller ikke. Det kan jeg ikke nå. Hvad map skal vi spille? Hvad synes vi skal spille, guys and girls? Hvad level er vi? Vi er level 57. Jeg kan ikke huske en skid om, hvad der er lavet lige så mange gange. Lige blev level 57, skal jeg se. Hold op, der er lang vej. Most level... ved du hvad vi kan, guys? Vi kan lige brænde et filter af, hvis vi har et filter. Men jeg tror ikke, jeg har, men det kan vi gøre. Måtte rejse mig og fysisk flytte hende selv og ringe til kommunen og sige, hun ikke var velkommen igen. Det var for sindssygt. Ja. Lang vej til hvad? Elite Endurance, tror jeg. Eller til level, I don't know. Jeg har glemt allerede, hvad jeg snakket om. Hvor lige vi kører på en hold, der er ferie, de er blevet dyre. Jeg vil lige få boostet endurance lidt her, tænker jeg. Og næsten lige før jeg skulle spille en map, der passer lidt mere til noget endurance træning end streets, maybe.
Er det Shoreline Woods? I hvert fald ikke Shoreline. Jeg freaking hader Shoreline. Jeg så godt kedeligt det map. Maybe not customs. Jeg har ikke spillet customs i lang tid. What not customs, guys? Ellers så tænkte jeg lidt noget Woods, maybe. Det bliver også bare... Woods, det bliver bare sådan en hurtig loot simulator. Men det gør alt, hvad jeg spiller nu, fordi... Whatever. Jeg har slet ikke spillet nogen maps i lang tid. Nej, det er crazy. Jeg har ikke nogen maps, jeg har lyst til at spille. Jeg har sådan en vildt stor lyst til at spille Tarkov i øjeblikket, kan jeg godt mærke. Sådan en uge væk herfra, og sådan et dags, da jeg tænkte på, at der er streamen af tirsdag, hvor Vanessa var den efter at tage hjem, og sådan et, jeg gider ikke spille Tarkov. Jeg er gået helt død i det. Igen, føler jeg. Jeg har ikke streamet en hel uge. Det er fandme også lang tid siden, jeg ikke har streamet en uge, faktisk. Jeg er også lidt spændt på, hvordan det påvirker viewertallene her i næste stykke tid. Så. Jeg ved ikke, hvor stabil jeg kommer til at være lige umiddelbart. Det kan jeg lige så værdigt sige. Jeg er gået lidt død i det hele, synes jeg. Det tager bare så meget ens tid, når man skal være på. Og når man så vil heller ikke undvære det. Jeg kan virkelig godt lide det. Så lad os komme, hvad er det, der kommer om 12 dage? Er det The Sons of Forest, eller hvad? Sons of the Forest. Ja. Jeg tror, jeg bliver for gammel og gnaven til at spille spil. Alt en af spillene siger mig bare ingenting. Der er virkelig, virkelig mange spil, der udkommer, og jeg tænker... Jeg tror, det bliver godt, Sons of the Forest. Jeg har lige booket fri fra den 27.5. Nej, skal der ikke, så skal der games. Fedt. Jeg skal nørde det. Ja, nice. Det bliver fedt. Jeg vil egentlig få svar fra ham, jeg mailede til tidligere i dag. Jeg skal lige tjekke noget, guys. Lige tjekke noget vigtigt, faktisk. Hvor har jeg den app derhen? Er den ikke der? Er den app her? Der var den. Hvis altså min gamingmarker kan finde ud af, at stå op før kl. 16. Det er jo så lige det. Det er jo altid spændende. Nope, han har ikke svaret på mail i dag. Jeg skal nødt til at ringe til morgenstund for, se om han har arbejde. Jeg skal have fat i skolen nemlig. Jeg skal fat i min skole og have bedt om orlov fra uddannelsen af. Jo, Bobo. Hallo, Alain. Tillykke. Tusind tak, Bobo. Skole i hånden og ferie den her uge. Ja, yeah, I know. Jeg skal bare udskudte det. Bare udskudte min uddannelse til sommer. Resten af praktikdelen til sommer. Jeg tror, jeg skal skille min PC inden for sådan relativt kort tid. Jeg synes, der bliver ikke bare varm den i rummet sådan, fordi der er elektronikvarme. Det bliver varm på sådan en rigtig, rigtig død og tung måde, så jeg ved ikke, om den fordi den udgiver noget sådan noget halvdød varm luft.
der bliver simpelthen, der bliver, det er fordi, der bliver sådan varm, det bliver bare sur dvask luften herinde på grund af PC'en, når døren bliver lukket ind til værelset. Har et spørgsmål omkring monitor flat eller curved, alle må gerne kunne foreslå. Jeg kan foretrække helt klart curved bord. Støvsugeren valgte 5. Jamen, det er ikke ret lang tid, fordi når jeg kigger på blæserne, og den er slukket, så der er nærmest ingen støv på blæserne, og gitteret, eller hvad hedder det, og støvfilterne, og det der, de er lige, den har jeg lige renset for mindre end en uge siden, begge to, og der sidder nærmest ikke noget ikke, så jeg ved det er bare super varmt, det der. Ja, helt klart curved. Jeg har spillet nummer 2 curved gaming-skærm i træk. Jeg foretrækker i hvert fald en curved. 3K, hvad med noget AOC, noget Asus, noget... sådan noget. I don't know, jeg er ikke den rigtige spørger om det promo. Hvad der er godt, hvad der ikke er godt, for jeg aner det faktisk ikke, for at være ærlig. Holy crap, den er lidt syv under den her farve. Man skulle jo næsten før, jeg måtte bruge mig fuld auto. Jeg bare hørt flat og bedre til gaming. I don't know. No idea. Det er heller ikke competitive, kan man sige. Ja. Personligt foretrækker jeg en curve og max 27 tommer. Jeg synes, alt over 27, det bliver... Jeg synes, hvis det bliver større end 27, så kommer jeg ikke komme langt nok væk fra det. I hvert fald for mit vedkommende. Det er i hvert fald det. Og den 27 tommer, jeg har lige nu, den er faktisk for tæt på mig. Men det er fordi, den kører så meget. Den er så stor bagud, så på det stativ, den sidder på, der er den kommet for tæt på mig i forhold til, hvad min MSI var. Den anden curved-skærm, jeg havde. Den var i hvert fald en 5-10 cm længere væk fra mig. Den her kører så noget mere, så på det punkt, der gør det ikke den store forskel, fordi den kører rundt under den. Til gengæld så er den ikke... den er for tung til stativ, den sidder i, så min skærm, når den står... Jeg ved ikke, hvordan, om I kan se det, men når den står, så tipper den stille og roligt sådan ud imod mig, så jeg skal skubbe den op og rette den en gang imellem. Og det er ved at være en tid siden, jeg kan se. Jeg føler, at jeg kigger på en skærm, der gør sådan her, hvis det giver mening. Så i stedet for at kigge på en skærm, jeg kan godt lide, at min skærm er en lille smule oprejst, så jeg kigger sådan mere, når den står opad på den måde, eller tiltet bagover. Lige nu føler jeg, at jeg kigger på en skærm, der vipper ned. Det er jeg ikke så glad for. Det er sådan nogle af de eneste præferencer, jeg har med skærmer, så kan jeg godt lide curve. For jeg føler faktisk, når de curve, så rapper det rundt om mig. Jeg skal ikke sidde og kigge sådan, som om jeg var til en tennis. Jeg skal sidde og kigge, som om jeg var til en tenniskamp. Det er derfor, jeg godt kan lide curve. Jeg føler bare, øjnene skal bare ud til siderne og kigge. Og så har jeg egentlig det visuelt, jeg skal bruge. Ellers er jeg ikke en ski om det. No fucking idea for verden. Jeg har ikke rigtig nogen præferencer. Jeg har altid været vild med Samsung, men jeg må altså sige, at den Samsung-skærm her er også super fed. Men... ja. Det er nok, kan jeg vel ønske, at jeg har valgt en lige sådan. Så... jeg ved, hvad det skulle være.
Det er simpelthen skudt noget på det klikpist. Jeg bruger en Samsung Odyssey G7. Forstand på det, honestly. Altså. Mange andre, når jeg køber noget, så sidder jeg og kigger. Det er den, der er med meget curvig. Jo, den er meget, meget curvig. Også det, jeg siger, den er sådan for curved. Eller skærmen er ikke for curved. Men fordi den er så curved, så den fylder vitterligt en fucking dose. Sådan en monster-dose bagud. Så den er virkelig sådan her, fra skærmen og så bagud. Den er kæmpe fucking stor. Jeg tror vitterligt, og med magnet på for at få den op i et stativ, som jeg har den nu, hvor den sidder i et stativ. Jeg tror vitterligt, det er sådan en god, halv liter solvandsflaske eller sådan en stil, den fylder, altså bagud. Med magnet og hele lorten på. Den er latterlig stor. Faktisk for stor, synes jeg. Og det er også derfor, at den er kommet alt for tæt på mig. Den er lige kommet de der 5-7 cm for tæt på, som er sådan lidt, wow, og nok lidt tæt på. Hey Jesper. Jeg er ikke så stor fan af. Skærmen er egentlig ikke for købt. Det er ikke fordi skærmen som sådan er for købt. Egentlig. Det er faktisk rigtig fedt, det vender man som mega hurtigt til. Det er faktisk ret fedt, at den er så curved, som den er. Altså skærmen er så curved, som den er. For den er noget mere curved end langt de fleste andre curved skærme, jeg har været i nærheden af. Men det er det, den fylder så meget bagud. Det, jeg synes, jeg helt klart er det værste. Det minder mig faktisk om nu, når jeg spiller Tarkus, så kan jeg virkelig se. Nu har jeg spillet Division de sidste par dage, der er ikke rigtig lagt mærke til det. Men i dag, der kan jeg virkelig lægge. Der ligger jeg virkelig mærke til, at din skærm den tiller forover. Det er jeg ikke ret glad for. Holy fuck, hvor er du henne? Du er død! Det er godt pas. No idea. Den køber rigtig meget, men det er fedt, synes jeg. Billedkvaliteten på den er vanvittig god, synes jeg. Oj, fuck me. What's up? Fuka! Lige afhørt. SSO's større skriftlig opgave. Nice. Er du tilfreds med den, Ace? Ubeskriveligt. Har det været en hård ind at komme igennem? Jeg var fandme glad, at det afløbte min EOP. Det er helt godt. Tror jeg. God, tror jeg. Tror jeg nok uge. Ja.
Jeg var selv i gang med, for et par år siden var jeg selv i gang med EUX Business. Der skal du også skrive en EUP, det svarer til en SSO. Same, same. Different name. Hvor fanden må jeg fra komme ind med den. Fedt navn. Det bedste er, når man har, føler, man har en god mavefornemmelse, når man afleverer noget. Det er så bare træls, hvis det viser, at jeg kan være godt. Der, så det er jo. Så er det noget med, at du skal op og forsvare den. Skal du ikke ace? Og ikke noget med, at du skal op og forsvare den til en eksamen? Jeg har også stoppet over, at jeg kan åbne tanker over hovedet under mig. I know, right? Det må jeg altså, det gjorde jeg hver gang, jeg har skrevet min aflevering og opgave. Altså, der har jeg siddet og spillet takker undervejs, og sådan, det er rart nok lige fundet en pause fra tingene. Eller andre spil. To par timer, hvis man kører lidt død i at skrive, og man får lidt skrive, det kan man jo godt kan få. Lige et spil, eller lige gå en tur, eller andet, og så komme tilbage til det. Det har været rart en gang, kan man sagtens gøre. Hej, tror jeg takker vi 14 dage nu, over en måned nu, hey while. Ja, men det er heller ikke, hvor jeg takker vi en hel uge, vel? Og det er heller ikke, fordi jeg sådan vildt lyst til takker, jeg kørte død i det. Så det er ikke, fordi jeg kørte død i takker, det er bare, fordi jeg kørte død i, jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal give mig til takker, der har fået kap af. Spiller jeg på anden end, spiller jeg på enten den serverregion, jeg er på nu, så disconnecter jeg konstant hele tiden. Så jeg er nødt til at spille på en region, der er semi-død. Hvilket er faktisk militærende, for der er ingen mennesker. Men det er jeg nødt til, for ellers disconnecter jeg hele tiden. Det gider jeg egentlig heller ikke. Altså, jeg kører død i det. Ja, det sagde du godt. Jeg er glad for at spille en del Division. Jamen det er fordi, de sidder og gemmer sig andre steder, Wild. De har lavet deres egen lille klub et andet sted, nogle af dem. Så. Jeg gider ikke bruge... Ærligt! Så... Jeg er sådan set kommet her til, hvor jeg føler, at jeg har gjort en hel masse for at Discord til at være aktiv. Og hvis folk ikke vil udnytte det tilbud og udnytte de muligheder, der er med det. Og der er rigtig så meget at gøre ved det. Hey Boston. Så det er jo bare sådan, den er. Den er der mest, også mest af alt. Og det vigtigste er jo i høj grad, at der er et sted, hvor I kan få notifikationer og opdateringer omkring, you know, streams, ikke streams, aflysninger, ændringer, de der ting. Så meget. Det er sådan en sådan her, der går. Ej, jeg er fucking tungt her, guys. Jeg rammer meget forex. Ja.
mere. Det forsvar i SO har godt blevet indført for i Sapapus 5. Ah, okay. Nå, det ved jeg ikke noget om. Det er jeg vist blevet for gammel til. Men ja. Han ramte rigtig meget forex sammen med ham, ja. Spiller lille Ducky, det fik et af en skabbi. Han ventede med en shot, nu sidder vi i lobby. 1977 Hightower resubscribed for 5 months. Collage. Som om de var to, altså. Det lyder som om de var to, gjorde det ikke? Eller var det ikke fordi, at så blev den spillet sammen? Tusind tak for resubbet, Hightower. Halløj, how goes? Jeg er rimelig sikker på, at det var ham, jeg så før, var det ikke? Hold da kæft, det er lægen, mand. Var ikke ham, vi så før, Reis? Det er jeg rimelig sikker på. Stille og roligt. Nice boostjump alligevel, eller ikke. Det er som om de var to, men så alligevel, I don't know, maybe not. Ja, jeg tror han skulle op til, tror han på vej op for at loot. For loot tror han, hans level og det der kunne han godt passe med, at han var i gang med at lave chemical part something, you know. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tager det her armor. Not giving a fuck about it, though. Enig.
mega mange pærer lige ved. Ej, jeg har siddet fast i det her. Fuck off. Vi bliver mega fucking tyk nogle gange. Regen, mens vi går. Yes. Og en pæst, der jeg fylder nu. Jeg har lige købt et for 173 eller 76k. Hvor det var. Da. Godt deroppe af. Skrællet er det 704'en og tog VSS'en med. Skulle have gjort det omvendt. Skulle helt klart have gjort det omvendt. Skulle tage 704'en med og skrælle VSS'en i stedet for. Jeg ved, det var ganske. Fucking idea. Det var en pladskaffel, eller det var en A, eller fuck, der var der lige rundt der. Men ja, man ramte rigtig meget Forex. Og han ramte 5 gange i Forex, eller sådan noget stil. Mm-hmm.
Helt vildt med det nummer der. Det er virkelig godt. Ja, vi jo som sagt, det, vi var biografen i går med, med datteren. Og så fantastisk lille eventyr. En børnetegnefilm, der hed Rosalille og Stentrollen. Så den kan klart anbefales, hvis I har små børn. Dem af jer, der har små børn og niæser eller andet ting at se den, den var virkelig, virkelig god. Den var virkelig, virkelig god. Det er et af musiknummerne derfra. Ja. Og filmen. Lysting customs igen, guys. Lysting customs igen. Der træner man perception, sørg for loot, loot items, cage. Perception trænes ved at loote items, både fra, både fra kasser, men også fra løs loot. Det giver skill til perception. Så du får loot, ja, perception ved at loote items. Hver gang du looter et item ind i dit inventory, så får du et antal point til perception, afhængigt af hvad for et item der er, og hvad den giver værdi. Search får du XP til ved at trykke F, eller searche et body, et lean, whatever, PMC, SCAF, whatever. Eller mængden af den totale XP, der er for de items i en container, for eksempel hvis du blåber en looter et våben crate. Attention får du ved at uncover alt det loot, der er i en container. Så, og det kunne faktisk tease attention en lille smule, så når du går hen til, lad os sige, du skyder en skæf, der har vest og backpack på, når du trykker F på skæften for at loot skæften, så får du search XP, fordi der er en vis mængde af items på, det giver noget search XP, det går til search. Når du så searcher itemsene, så går noget af det stadig til search, og en lille smule går til attention, men hvis du for eksempel har tid og mulighed for det, så dropper både vesten og backpacken på jorden, og så searcher backpacken fra jorden, hvor den ligger på jorden og ikke på lead, i stedet for, så vil meget mere af de point, du får, eller den XP, du får, gå til din intention. Hvis du så looter alle tingene, og så bare discarder det fra din, fra din backpack, eller bare looter det tilbage, holder kontrol ned, og så klikker det over din backpack, og klikker det tilbage over den container, du tog det fra, så får du perception point. Det vil gøre det også, hvis du looter for eksempel en backpack, eller hvis du looter en body armor fra en PMC, eller et våben, eller sådan en stil, eller hvad de nu har i deres tasker, eller en skaf, looter alt tilbage igen, så vil du få perception på den måde. Så det er sådan, du leveler perception hurtigst muligt. Og så er det helt klart en fordel at have dit library bygget, i forhold til at levele nogle af de her skills. Fordi perception er... Nej. De er faktisk... De er mental alle sammen, never mind. Det er kun de practical, der faktisk bliver. Ja, search bliver levelet af dit library. Får ekstra boost til af library. Førhen så lå nogle af de andre også lidt under der. Fik et boost til det. Hvad med strength? Jamen, det kommer af sig selv. Det kommer helt ærligt af sig selv. Lige snart du har overweight-ikonet op i højre hjørne, lige snart din karakter har overweight-ikonet, jeg ved ikke, kan jeg gøre mig selv overweight. Jeg looter dem over min backpack. Der er ikke engang i stand. Jo, nu har jeg, så du kan se, lige snart dit kilotal er orange. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke viser det. Men lige snart dit kilotal er orange, så er du overweight. Og i det øjeblik, du er overweight, så træner du ingen point til din endurance, eller i hvert fald meget, meget minimal til din endurance. Og så går alle dine point, når du løber, bevæger dig, går til strength i stedet for. Lige snart du er underweight, som her, hvor den har et... jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, grønt-hvidt-tal, så vil du træne din endurance primært i stedet for. Så det er forskellen. Lige snart du overweight, træner du strength. Lige snart du underweight, træner du endurance. Og strength, det kommer af at bare spille.
dobbelt våben på altid, så for at loote. Lige snart du looter bare et eller andet, så har du mere eller mindre nærmest string overweight med det samme. Og ellers så kan du også booste, hvis du bygger airfiltering uniten i dit hideout, K-Chime, så kan du også putte et filter i din i din airfiltering unit i hideout, og så booster den din leveling af de fysiske skills med 40%. Det vil sige endurance strength leveler 40% hurtigere og 40% mere per omgang, før de rammer diminishing returns. Så du får noget mere ud af for eksempel en fuld sprint på en stamina bar. Altså, hvis der er, du virkelig vil cheese det, så skal du løbe den første stamina bar. Inden du bliver overvægt, skal du før løbe din første stamina bar helt tom, uden pause, og helst gerne med en Azure 6 stemme på. Fordi så får du faktisk det fulde antal point ud af din stamina bar til endurance, og så derefter så spiller du resten af rated mellem det overvægt, og så får du det maksimale ud af din overvægt. Eller din strength leveling eat rate, kind of. Og det kan boostes en lille smule, hvis du bruger filteret i hideoutet, i airfilling uniten. Jeg tror, jeg fik lidt hjælp af Airfilling Unit, det her vej. Men ellers, normalvis, så når jeg som oftest at få Elite Strength, bare ved at spille raidsene. Forholdsvis bare, som jeg normalvis gør. Uden at have, jeg tror sidste vej havde jeg faktisk ikke Airfilling Unit i. Eller jeg havde filtret min Airfilling Unit, og der fik jeg Elite Strength virke forholdsvis hurtigt. Det gjorde også det her vej. Fordi du er næsten overweight mere eller mindre tiden, nærmest konstant hele tiden. I early wipe, på grund af gearet vejer og de her ting og sager. Nu er de selvfølgelig godt nok lavet lidt om på det, så du kan tåle, du kan faktisk bære noget mere i overweight state, før du bliver kritisk overweight. Så. Men du er overweight næsten hele tiden. Så lige snart du looter bare det mindste nogle få items eller sådan en depending on det gear set, du løber med fra starten af, så vil du være overweight force rimelig tidligt rated, og så er du overweight resten af rated. Så leveler du strength der. Det vil du gøre. Langt størstedelen af alle rates vil du være overweight, dermed leveler du det force rimelig hurtigt. Endurance tager tid, tænker både sidste wipe og det her wipe, har endurance taget noget længere tid, fordi normalvis ville endurance altid være det, jeg havde lead først. Førhen, men de ændringer, de lavede i sidste wipe, og det her wipe med, hvordan du leveler henholdsvis endurance og strength. Ja, det er sådan, laver den. De forskellige skills. Og hver gang du looter noget, for eksempel til perception, eller du får point til... hver gang du får point til perception, så får du også skill, så får du også point til karisma. Karisma er sådan en... ligesom med health, så er karisma også sådan en skill, du ikke kan levele direkte. Men du er nødt til at levele andre skills, fordi andre skills giver point til den skill. Så for eksempel hver gang du får et skill point til endurance, eller strength, eller sådan noget af den stil, så får du også et skill point til health. Det er det samme med karisma, leveler du ved at for eksempel loote items og de her ting. Jo, Asin, what's up? Så leveler din perception, leveler også din karisma, kind of. Bare lidt langsommere. Noget langsommere.
Men du skal bruge karisma level 10 til en task på et tidspunkt, og det kommer også bare ved at loot alt, hvad du finder. Når jeg husker det, så sørger jeg for selv at loot. Jeg looter som oftest de items, jeg ved, der giver en forholdsvis okay loot XP, når jeg tager dem over. Men det er lidt forskelligt, hvad der gør det. Higher tier items giver mere loot XP end andet. Og våben i særdeleshed giver god loot XP, fordi der som oftest gerne er, specielt hvis det er PMC-våben, fordi der er som oftest gerne mange mods på, så de giver god loot XP. Faktisk nogle gange skal våben give næsten nok loot XP, det du faktisk kan extract uden at skyde noget, fordi den giver dig så meget XP, at du faktisk kan extract. What's up, Asin? Der er sket noget spændende de sidste uges tid, Guys and Girls. Jeg har ikke streamet en hel uge. Nogle af der er ferie. Nogle af der har lavet noget spændende. Der er sket noget spændende. Den sidste vi snakker. Tid eller mulighed. Der er lige en datter ekstra meget hjemme her, fordi der var vinterferie. Jeg ville gerne have streamet lidt i søndags, men faktisk, ja, søndags, men det kunne ikke lade sig gøre. Desværre. Det passede ikke lige. Det passer desværre ikke lige ind i lige en PMC, det der. Ikke se, de fucking dræbte nogle guys. Nej, vel. Det gjorde de heller ikke. Tusind tak for at se. Og han døde faktisk. Efter 500 fucking skud. Holy crap, man.
Jeg hører lige ikke bare stedet her et andet sted. Det er ham, vi så lige før, eller hvad? Det er sådan, der er dobbelt våben på ham, jeg så lige før. Mere Lego oven opvaskemaskinen. Ah, nice. Det er det spændende. Hey, Lego er fucking nice. Jeg så godt dit store samleprojekt. Det var ikke min. Jeg så godt, du havde et kæmpe stort Lego-projekt i gang på Discord. Så hyggeligt ud. Man kan altid, det er sjovt ikke med Lego, det er lige meget hvor gammel man bliver, så kan man altid lege med Lego. Også noget af det bedste, når Vanessa hun kommer hjem og har fået Lego i fødselsgave eller julegave der, så skal vi sidde og samle Lego. Jeg elsker det. Det er sgu lige meget hvor gammel man er, så er det bare sjovt. En ammo-ballon! Yeah, I know, right? Jeg ved ikke, hvor ham der kommer fra. Jeg synes ikke, det var ham, jeg så til start med, var han? Jeg synes, han er dobbelt våben, ham jeg så der løb over. Pinde broen til starten, som skæftene skød på. Men jeg er lidt i tvivl, faktisk. Det er en agent til DS, der køber. Han købte Titanic, og det er 10.000 dele. Holy fuck, det kommer til at tage noget tid sammen. Faktisk. Så ved du, hvad du skulle tænke til at gå med det i hvert fald. Det er en god. Det er godt at høre. Jeg har fandme heller ikke haft mulighed for at streame i den tid, jo. Jeg havde jo Vanessa hjemme fra fredag til tirsdag midt eftermiddag. Og så var vi jo i biografen i går formiddag og spiste. Og så på McDonald's bagefter. Han satte sig op på MG'en, og jeg kan komme til at peak MG'en herfra, uden at blive skudt på. Ja, det var super hyggeligt. Vi var inde og se Rosalilla og Stentrollen. Virkelig, virkelig, virkelig god film, og musikken fra filmen er fantastisk. Virkelig, virkelig sød børnefilm, tegnefilm, som man sagtens skal se, selvom man er voksen også. Virkelig, virkelig god. Helt vildt god, synes jeg. Virkelig, virkelig sød historie. Hvor gammel hun er? 5.
4 og 6 her til mig, så lidt mere. Lidt op på 6, end den er på de 5. Hun sad bare klistret op af mig ind i biografen. Vi var ude i Herning, biografen ude i Herning. De har de her luksussæder, hvor man kan køre benene ud, og så ligge ned op til ryggen bagover. De har sådan der ungefærdig store luksussæder med god plads. Og alle de her ting er sager. Og der lå hun der. Så sad hun bare helt oppe af mig, og så sad vi bare puttet, mens vi spiste popcorn sammen, hende og jeg. Så Jeanette og Nick, de sad bare værre for sig selv. Og så sad bare mig og Vanessa bare der helt puttet sammen i midten, og sad bare og hyggede os. Og så filmen. Der var et par lidt uhyggelige scener undervejs. Nej, de er rigtig gode. Der var lidt et par uhyggelige scener undervejs, så der blev hun lidt bange, så sad hun lige der og puttede sig lidt ekstra, men hun var bare helt opslugt af den film under hele vejs. Den var virkelig også god og virkelig sød. Holy fucking rotte, mand. Ej, du fik, hvad du fortjente, din kode. Der er misbrug, guys. Sådan er det pisse bare færdigt. Følg over. Og han har ingen loot overhovedet. Han har bare stået der og lavet ingenting. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Like, bro, what the fuck are you doing with your life? BBS'en. Spillet, hvad? 20 minutter, knap 20 minutter rated, og bare stået blomstret op i toppen. Der var bare lavet ingen fucking ting. Nej. Jeg har lootet ting. Christ, man. Og så Top Gun Maverick i Herning. Ja, den har jeg hørt skulle være ret god, faktisk. Sindssygt, man. Holy fuck. Vi nå også se noget, hvor gammel man er. Jeg tror ikke, han. Top Gun Univers eller Top Gun film, men den første kom jo været midt 80'erne, ikke? Ja. Lidt en sexy, det var det år, jeg blev født. Med Mr. Kruse. Jeg ved ikke, om der er nogen over ved Old Gas Station. Jeg ved faktisk ikke, om der er grøn smoke på en køkken ud af det, men... Eller om vi skal længere over ned. Nej, vi skulle komme ud her, guys. Så synes jeg, vi skal gøre det.
check the giving tree in, guys, when, you know, sticks were made. Vi hælder for, at jeg kan lute her. Det er virkelig lige om at kigge, guys. Jeg har ikke lute det her, så jeg tror, der kunne måske godt lidt at spille den over med giving tree. Det kan også være, der bare lå fucking ingenting. Decent ratings. Bringer min første dag i oktober. Hitter på et næste år igen. Vi er rundt i år. Jeg synes, det er lidt skræmmende. Jeg synes ikke, det var så slet. Altså jo, det var da lidt crazy at blive 30, ikke? Det der med, at man skriver 30-tal foran sin navn. Men jeg synes faktisk, at det her med, jeg ved godt, der er lidt tid endnu. Jeg er kun blevet 37. Altså, jeg synes, det er lidt skræmmende at vide, at det er meget snart, så skal jeg til at skrive et 4-tal foran mit alder. Det synes jeg er sgu lidt. Det er sgu lidt spændende. Det er lidt spændende. Du ligner sgu ind på 29, og ikke fucking fedt at røre. Tak. Det minder mig faktisk, som jeg glemte at skrive tak til den, jeg har skrevet på Facebook i går. Når jeg først er sidst. Jeg har ikke været på Facebook derovre. Bringer til 29 plus i stedet. Ja, level up. Hvordan tror du det så er, når der står 45? Det er det, jeg frygter jo. Det er jo det, jeg er lidt bekymret for jo. Hens mine tanker. Det er jo lige præcis det, jeg snakker om, guys. Så det er først af en tak, Red. Jeg skal til at skrive 5 først. Ja. Jeg synes bare, det er. Altså, jeg ved godt, alder er jo kun, hvad man gør det til, sådan nogle ting, ikke? Altså. Alder er jo trods alt kun, hvad man gør det til. Det er bare at tage lige præcis. Jeg har det også mere, eller som ikke at skrive. Det kan godt være, at der står 37 på min fødselsdato, men jeg føler mig virkelig ikke som en på 37. Tværtimod, så føler mig nok mere som slut 20'erne. Oh my god, det er der. If anything, you know? If anything. Ja, tak. Jeg føler mig gammel og slidt. Feels bad, ikke? Eller altså, feels bad. Men altså, det er jo kun, når man gør det til. Men helst også mod blevet 240. Åh nej. Hold da kæft, den er dyr. Det var vist et 7-tal for meget, det der, guys. Det var vist et 7-tal for mig. Jeg tror, vi skal barter til den her. Jeg tror, vi skal have sådan en her, tja. Vi skal have 7 af dem her. Vi har 7 af dem her. Det var 5. Og det var vist også 7. Vi har en ordentlig stak af dem her. Der er en, der har 12. Fuck it, lad os købe den. Har vi i hvert fald nok. Og skal vi have 4 af dem her. Ja. Jeg skal bruge min euro på et eller andet. Det er totalt overpris, men jeg skal bruge den på et eller andet.
Kan jeg bruge flere kasser? Nej. Nu køber jeg bare en, fordi jeg kan. Spiller du stadig lidt Anno 1800? Nej, jeg har ikke spillet Anno 1800 i vild lang tid. Altså, vi snakker nok sidste år siden. Sidst jeg lige har det åbent op en enkelt gang her undervejs, for lige at tjekke det ud med nogle af de nye ting, der kom. Men ellers har jeg ikke, nej, desværre ikke, vaccin. Jo, det kan jeg godt. Hvor jeg sige. Jeg har spillet en hel del Division 2 siden, siden streamen sidste uge. Eller helt del. Det jeg nu har kunne, mens datteren var hjemme. Og have de sidste par aftener og så videre. Der har jeg spillet en del Division 2 faktisk. Det er meget sjovt at gennemsøge lidt ældre spil, som jeg kan spille i super lang tid. Det er faktisk stadig ret godt, synes jeg. Jeg grindede min røv i, min røv ud af bukserne, mener jeg. Det vil sige. For at få en masse cosmetics og alt muligt ting, og så er unlocked i det, og der er noget seasons missioner og sådan noget, inden den nye season kommer, og sådan nogle ting, og så er det jo meget sjovt. Faktisk meget rart med sådan et spil, hvor jeg ikke skulle at man skal sige på samme måde være så fokuseret, bare sådan et spil, hvor man bare løber rundt, run and gun, you know, dør du, nå, så starter du bare ved checkpoint, så you know, do it again. Det har været rart, synes jeg, i stedet for det her tag off noget. Den bærer bare kunne lige trække det. Mm. Ja, jeg spillede også Anno på min bærbar på et tidspunkt. Og det var måske lige lidt mere, end hvad min skolebærbar kunne håndtere. Den blev sat med lidt lun i det. men det gik. Det gik jo. Der blev lidt lun i det. Det ville jeg godt indrømme. Hende Therapist Reset, det er hun, og de er allerede udsolgt. Ja, faktisk en halv mand får sådan en der. Næsten lige før man bare skal sælge hele lortet, og så købe sådan en der i stedet for. Så barter til den via den her i stedet for. Og jeg skal lige huske, at jeg har en kasse mere her. Og den flytter jeg helt derop. Åh gud. Jeg mangler en kasse til at have min kasse i, guys. Jeg mangler en kasse til at have min kasse i. Og hvor skal vi løbe det? Hvor skal vi løbe skæfferen? Skal vi løbe skæfferen på Instinct? Skal vi løbe skæfferen på Instinct? Det kan vi godt gøre. Så løbe skæfferen på Instinct, guys. Jeg finder lige noget af musik for det der. Det er... Det er der faktisk lidt noget lort. Fuck, det der, det larmer os. Jeg vil lade en gang om grunden selv. Eller hvad hedder det? Hvad hedder det? Vinkelslipper. Ud foran den vente ud nu.
Det er i hvert fald ikke ret irriterende at høre på heller. Jeg har den fjernet i min tekst. Wow. Det er ikke en skæf, guys. Mange rates har jeg på min skæf? Jeg har ingen 100 rates på min skæf, guys. Jeg har ikke engang 100 rates på min skæft. Hvor skal vi løbe op? Løber ind her. Jeg har ikke engang 100 rates på skæften. Det overrasker mig lidt. Det er ikke skæften, jeg spiller mest, må jeg nok indrømme. Men nej, jeg har faktisk ikke rigtig fået taget mig sammen til at spille Anno. Efter jeg spillede det, har jeg ikke rigtig fået spillet den nye DLC nu overhovedet heller. Der kom i starten af december, tror jeg det var. Fordi jeg er sådan lidt der, hvor jeg bare synes, det hele er kaos og rod i mit playthrough, og jeg kan ikke rigtig overskue og skal til at putte alle mulige ekstra mange ting og sager ind i det, og det bliver for uoverskueligt, for jeg synes, der er for meget at lave i det der spil. For meget at lave i Anno 1800, når man har alle DLC'erne. Der er så mange ting, man kan bygge og crafte og produktionslinjer og... Ja. Det bliver lidt overvældende og lidt uoverskueligt. Når man kommer til et vist punkt, synes jeg. Og der synes jeg godt, der har jeg i hvert fald lidt svært ved lige at få fundet ud af, hvad jeg skal prioritere og... Mest af alt det der med, at det, som jeg udvikler byen op i niveau og indbyggermæssigt, så føler jeg ikke rigtigt, at jeg kan producere nok produkter, uden at jeg nærmest er ved at sende mig selv tilbage til stenalderen bogstaveligt talt, fordi at det ruinerer mig, eller kræver det største logistiske mareridt ever at sortere ud med både, der sejler fra øer til øer og ja, sådan noget. Så det bliver sådan en tand for uoverskueligt. Jeg ved, om de stadig er noget værd, dem her. I don't know. Er det med? Nogen ved, hvad electrical drills går for på flea? Med, siger du, er det fordi, de ikke er en skid værd, eller hvad? Ace. Jeg er i hvert fald sikker på, at hvis jeg gør sådan her, så er den der i hvert fald mere værd. Og de to der, det der, det til sammen er mere værd end den. Uden for den her gang. Der ligger heller ikke nogen skæstød nogen steder. Har der slet ikke været nogen mennesker på den server? Der ligger noget dødt derhen. Backpack? Hallo? Der backpack? Hallo? Der rig maybe even? Snydt? Ah, kind of snydt. Пожрать, пока я ж не помешала.
Pista. Det var ikke fordi det var en voldsom upgrade det der, var gangs. Det var jordens største upgrade det der. Hvornår vi løber ind i kælder eller sådan noget, siden jeg med. Ej, fuck, han skræmte mig ham der. Hvad, har der ikke været nogen mennesker på den map? Hvad sker der? Den LCD. Den working LCD. Hvad de går for eller andet. Vi skal lige tjekke herinde, guys. Jeg kan lige lægge LEDX herinde. Eller spawne dem her. Lid X. Nogle af jer knejder, der har haft sådan en lid X. Det der er noget, der er i hvert fald bedre end det der. Hey, ja. Okay. Nope, de er svært at finde. Altså, det lyder umiddelbart positivt, vil jeg sige, altså, hvis du har svært ved at finde en led X. Jeg håber, vi ikke skal bruge noget ammo, guys. Jeg tror, det er der, vi er. Jeg er fast i en ting. Nå, skal vi ikke bare løbe ud? Og der er fint at run. Jeg har jo sgu tage en tur på Interchange. Jeg har ikke spillet Interchange i mega lang tid, guys. Hvad er det, vi skulle gøre i sådan på customs? Lige skifte SR25'erne ud, og så tage et eller andet med. Øj, jeg fik et shotgun. Hvad er det, guys? Vi skal lige se, hvad har vi af tid? Masser af tid. Vi skal lige herovre kigge. Så tomt som der var det resten, hvad ved? Og ulute der, hvad er det resten af Interchange? Jeg tror, vi skal herovre kigge. Worth. Mega worth, guys. Hvad er mindst værd her? Det er nok den der ting, der er. Den er en Golden G-phone, og vi har ikke engang søgt computeren af her. Det kunne være jo heldig. Der vi ikke var. Jeg ved, om de stadig er noget værd. Jeg aner ikke, om de er noget værd på flere i øjeblikket. Man mister lidt ideen om, hvad tingene koster, når man ikke har spillet i en uge eller sådan noget. Stien. Hvad der er værd på flere mange, hvad der ikke er værd på flere mange. Hmm.
at slå nogle DLC'er frem, prøve at finde dem, som er kosmetiske. Ja, det forstår jeg godt, Foxy. Jeg har set, der er faktisk rimelig stor mulighed for at modde sit anno også med tonsvis af mods. Så det er jo også en mulighed, hvis man vil modde sit anno. Der er nye bygninger, der gør alle mulige ting og sager og spændende ting. Og jeg synes, der bliver... Jeg synes, der bliver for meget at lave, når man har alle DLC'erne slået til jer nu. Altså, der er virkelig meget at give sig til. Crazy meget at give sig til. Faktisk den der, den er mere end den der, jeg ved det ikke. Der er bare noget der. I kan godt høre musikken og alt det her, ikke? Guys, I kan også høre indgame lyd og alt det her, ikke? By the way, fordi at mit lyd havde en eller anden... Jeg havde haft computeren stående hele dagen. Jeg har ikke rigtig... tak, Sherman. Jeg har ikke rigtig brugt den. Og så sad jeg og spillede nogle timer om aftenen. Rørte ikke ved noget som helst i mit wavelink eller... Noget som helst på min sauna, jeg synes ikke, der har været nogen opdatering eller noget som helst til noget software. Da jeg så startede PC'en op dagen efter, så var jeg åbnet spillet op. Jeg skulle lige spille en lille smule, mens vi næste sad og spiste morgenmad. Jeg skulle tjekke nogle ting i Division. Så var der ingen lyd i spillet overhovedet. Jeg kunne ikke høre musik eller noget, det var fandme mærkeligt. Så havde Wavelink bare nulstillet sig selv fuldstændig. De forskellige lydkanaler og de her ting og sager, hvordan de skal være indstillet i Windows, og det var bare nulstillet hele pisset. Det var okay, fedt. Alt hvad der skulle være muted, og hvad der ikke skulle være muted i Wavelink software, for hvad jeg hører, hvad I ikke hører, fordi det er sat sammen på forskellige måder. Med lyden, det jeg styrer Spotify gennem OBS i stedet for igennem mit Wavelink software og sådan nogle ting, så alt måtte bare laves om. Det er bare noget, der stillede hele pisset. Det var fandme mærkeligt, det var. Så. Jeg begyndte faktisk, at vi havde tech issues, da jeg startede streamen i dag. Cool, guys. Ej, jeg fik pøsterskæv i går af Vanessa. Fik jeg to booster. Twisted Ice Booster, og så fik jeg 4 poser af M&M's. Det var nok lige den bedste første skave ever. Like, ever. Jeg også nærmest spist en kvart pose M&M's, eller næsten en hel pose M&M's allerede. Jeg er kæmpe sukker for M&M's. Elsker den. Bedste. Best in the world. Repairing kit, der er sådan noget solgt. Jeg skal også lige leve lidt den. Det var en monster, har været enig. No. Så jeg er vildt god. Vildt stor fan af booster. Jeg er ikke så vild med monster. Den hvide monster, den er okay. Sukkerfri. Også den er lys og blå. Fiesta Mango, den er også okay, synes jeg. Den kan jeg godt lide. I don't feel proud. Jeg har lige spist en hel pose chips. No, sin. You bandit.
Okay, de var ikke mere værd end salgsprisen. Jamen, jeg er kæmpe, men det er fordi, jeg kan ikke lide smagen af den der, hvad skal man sige, energidrikssmag. Jeg er ikke så vild med det der batterisyre, you know. Ja, det er ikke lige mig. Ej, og det synes jeg rigtig, rigtig mange af energidriksen, de smager af, ikke batterisyre, men de smager enormt meget af det her energidriksagtige noget, og det kan jeg ikke med. Det skal smage af sodavand, eller, you know. Altså sådan en stil, ikke? For jeg kan lide det. Det er derfor, jeg er ikke så vild med... Jeg føler det, at batterisyre jeg drikker. Wow. Ro på, frøken. Hvad med den monster, der doktor? Den har ikke prøvet kav. Desværre. Ikke andre end det, jeg kan lide, men monster er okay. Ja, men det er så, som jeg siger, det er også derfor, jeg primært er mest til, Monster Danmark. Hvor fanden kan man egentlig se de forskellige monster i Danmark? The Doc Valentino Rossi. Den mener min forældre, det er helt klart den her. Den kan jeg vildt godt lide. Ultra Fiesta, Fiesta Mango. Er ikke den? Jo, det er den her. Det er en af mine favoritter. Ultra Fiesta Mango. Og så kan jeg også godt lide den normale hvide. Nu er jeg også diabetiker, så jeg drikker generelt ting, der er sukkerfri. Selv vildt med den orange. Så faktisk lige, de har lige released en helt ny en med Strawberry Dreams, tror jeg, den hedder. Den orange. Er det den der? Ja, den er. Ja, okay. Jeg synes, det er spild at købe en halv liter for at teste smagen, så holder mig til, hvad jeg kender. Ja, yeah, må nok okay. Og det er samme booster, så der er også en helvedes masse nye. De har fået den her Blue Bounty, den smagte, den var ikke sådan... Den var okay, men det... Ja, nej. Jeg er virkelig ked af, at de ikke sælger den med hyldeblomst længere. Min hylde, det er faktisk kun den booster med hyldeblomst, var suveræn min favorit. Den der, Twisted Edge. Elderflower. Det var min favorit booster. Den var jeg freaking glad for. Men den laver de ikke mere. Den er udgået. Den der, den er super god, men den er sværere. Hvad hedder det? Den er sukkerholdig. Desværre, så det er ikke en, jeg drikker ret meget. Ellers er det dem her primært. Gammel kan jeg godt tage sådan en der. Men de har lige released en hel masse nye. Booster. Ja. Oh my god. Okay, den hopper selv. Okay. Det der vandmelonskøjl. Nej, tak. Men de har lige... De har lige...
De har lige released en masse nye med mango og alt sådan noget. Og passionsfrugt og sådan nogle ting, jeg sagde. Vandmelon har det som ofte en tendens til at komme til at smage super, super for tyndt. Det smager som virkelig, virkelig nederen tynd saftevand. Altså som i rigtig nederen tynd saftevand. You know? Det er mange gange sådan, jeg har det med vandmelon. Jeg kan godt lide vandmelon, hvis jeg skal spise en vandmelon. Men drik vandmelons drikke. Tak, men nej tak. Ja, jeg er faktisk også lidt... altså, ja, det bliver meget syntetisk. Det bliver meget kunstigt, ja. De lavede en booster på et tidspunkt med i sukkerfri varianten, 0 kalorier varianten med vandmelon. Og når du drak af den, lige det du fik, hvad skal man sige, væsken ind i munden, og du fik smagen, så smagte den godt. Og så blev den rigtig dårlig. Det var som om, at den der, når smagen den begyndte at forsvinde, fra når du havde den fulde slurk i munden, til at du så, sank, og eftersmagen af det her vandmelon, det bliver til sådan noget kunstigt, syntetisk, og bare en virkelig gang rigtig dårlig hospitalsaftervand. Fordi hospitalsaftervand, det er enten alt for tyndt, eller alt for stærkt. Jeg har aldrig prøvet at få ordentligt blandet saftervand på et hospital, og jeg vil alligevel være indlagt nogle gange på hospitalet efterhånden. Det er virkelig sådan en rigtig, rigtig tavlig, kedelig, dum, skød blandet saftevand. ja. Men jeg er ikke til, som sagt, jeg er diabetiker, så jeg prøver så vidt muligt ikke at drikke alt for meget sukkerholdige ting, fordi det er sværere at styre mit blodsukker, når jeg får sukker ind igennem væske, fordi sukker fra væske bliver optaget så enormt hurtigt i kroppen i forhold til, hvis jeg spiser. Så jeg prøver så vidt muligt ikke, og fordi jeg får en del kulhydrater igennem min kost, og hvad jeg ellers spiser snakker på, de her ting og sager, Så gør det bare endnu sværere at styre mit blodsukker og egentlig at holde styr på min diabetes, hvis jeg også får kulhydrater igennem min væske. Så det er en af de ting, jeg virkelig prøver rigtig meget på ikke at gøre, det er ikke at få kulhydrater ind igennem væsken. Fordi ellers er det bare nogle gange nærmest umuligt. De få gange, hvor jeg drikker noget med sukker, så for eksempel at sige, at jeg drikker en monster eller en booster med sukker, fordi de ikke har noget, der er sukkerfrit over i Rema, eller hvor det nu er. Altså det er... Der er forsvandt noget her. Wait, what? Bilen forsvandt, guys. Den var der lige før, og så forsvandt den. Så I det, guys? Bilen forsvandt. Wait, what? The fuck? Woof! You're a wizard, Harry! You're a wizard! Her også i The Matrix. Jeg tror, Neo har været forbi. What the fuck? Put en orange monster den dag. Come on, Ward. Jeg havde den tror. Yo, Cypher, what's up? How are you doing? Det skal jeg prøve, Sherman, hvis de en dag laver den i en sukkerfri variant. Der er i hvert fald en stak af de der, hvad skal man sige, monster. Også nogle af en del af boosterne, hvor jeg tænker, at det må de altså godt lave en sukkerfri variant. Også. Fordi det tænker jeg bare kunne være vildt godt.
der er virkelig nogle af dem, for eksempel den der juicy exotic passion boosteren der, den smager crazy godt. Der er rimelig vild med ananas, mango kombinationen i drikke. Den er tænkt rigtig god, egner sig virkelig godt til. Det er så faktisk sjovt med ananas, det er lige modsat med vandmelon. Vandmelon kan jeg rigtig godt lide at spise. Godt i smagen, godt i konsistensen. Synes det er forfærdeligt at drikke vandmelon. Vandmelons, noget der med vandmelons smag i drikkelse, det smager forfærdeligt, som vi snakkede om lige før. Ananas ting kan jeg vildt godt lide at drikke juice og saftevand og de her ting og så. Men jeg skal satme ikke tykke en ananas. Det skal ikke være min sø. Vi kan nå extract 4 gange fra. Hvad siger daling, guys? Hvor lang tid har jeg egentlig den daily her, hvor vi skal extract herfra? Ja, fuck, den rerollede der jo. Den rerollede jeg jo. Og så bliver jeg endnu, selvom det gad jeg heller ikke at lave den her rerollet væk fra. Oh well, rip. Rip. Ligner faktisk lidt, der er været inde herinde allerede, gør det ikke, guys? Sådan, kind of. Ja, tak. Jeg vil ikke bare til normal items cases, smid mid cases fra dagen i. Der ligger noget dødt der allerede. Hvad var der for? A little sus. Det vi overhovedet ikke hørt noget om, det der. How are you doing, Cypher? Så ikke hørt den fight derovre, det skud. Banana. Tanken af, hvor meget mattet jeg har været igennem allerede, så er looten godt nok lidt gøre. Jo. Jeg har hørt noget spinde. Næsten sikker på, at det er nedenunder. Det må næsten være nedenunder. Er det hørt en spinde? Høj. Den er gammel mig selv. Mig selv. Åh. Oh. Ja tak, chat. Three more moves.
Streama, Luke, streama, streama. Stream my loot! Stream my loot! What the fuck? Det var ikke helt dårligt, det der, guys. Det var ikke helt dårligt, du, det der. Ah, fuck. Får jeg snart ikke tage mere ud af min numsfag, okay, guys? Jeg kan ikke få mere ud af numsen. Семи берцов! Det er orden faktisk. Are you fucking kidding me, guys? Vi skal overveje, om ikke bare skal ekstrake på, hvad er det, John? Jeg er lidt i tvivl om, når jeg hørte af ham gutten, eller de gutter der, der forsvandt med den store backpack, og så var han forsvandt.
bare, vi siger ses. Fuck og pvp, det her raid, guys. God damn. Ja. Yeah. Not bad. Not fucking bad. Det var not bad, det her, guys. Det var, ikke? Det var not bad. Interchange kan stadig, Chan. Interchange kan stadig. Det er ikke engang, fordi den er så dyr, den her. Menuerne takker virkelig bare så crazy langsom er altid, altså. Så for helvede, guys. Nu har jeg sgu fyldt en money case med op. Uh-oh. Hej guys, jeg vil hente noget drik. B.A.B. Mig helt til i aften. Jamen yndlingssoldat. Og hvad er din yndlingssoldat? Så er sådan. De kan have lavet de her små pizza. Hvad hedder de? Focaccia? Jeg skyld mig lige stille på stykker. Lisa salat fra Netto. Den har det hele. Nice. Det havde ikke været, der er en Caesar salad, ikke? Det ved jeg faktisk ikke.
bærer der egentlig præcis også alle. Ud over en sæl, der har frø. Jeg ved ikke, om der er. Jeg ved faktisk ikke, om der er. Ja, okay. Ja, den lyder heller ikke helt dårlig. Måske lige et stykke kylling. Jeg havde ikke glemt. Ej, hvordan kan du glemme kylling? Det er sgu den bedste med alle salater, det er kylling. En god slag har kylling i sig. Nej, guys, tror jeg, vi er lige så heldige igen. Med lootet. Jeg kan egentlig godt lide, at Nick og jeg var i Rema for at handle ind, men vi glemte at købe aftensmad. Det er fandme dumt, det er. Det er lige gået op for mig nu, at vi faktisk har glemt at købe ind til aftensmad. Her, tænker jeg nu. Det kan heller ikke blive heldig to raids i træk. Ja, lige før var fandme også lotto, det var.
Ах, капец, все служивые! Oh, I'm gonna scare you now. Already gone on hungry hurt you far. Og det er mere som om han kom her, gjorde han ikke, guys? Jeg skulle lige komme gående og her, så rundt om hjørnet. I don't know. Bare du ved power station, you know? Virker det dødt, har jeg gjort, ikke? Det samme, ligesom med Rachel lige før, der så vi også bare lige skyld, at hun der havde en stor taske, og så var det ligesom det, vi så. Og jeg også godt, jeg spiller på en long distance region. Det er lidt irriterende. Det er mig faktisk virkelig nødt til at gøre det, fordi ellers disconnecter jeg hele tiden. Så jeg skulle lidt øve. Der er noget, der spænder og rasler med et våben et eller andet sted. Det er dem der ovenpå. Du kan godt være ovenpå i det. Men der er noget dødt her. Den her gangs gode ting i hvert fald er der lunet. Det er fucking weird. Det er fandme weird. Jeg har ikke hørt det skud der overhovedet. Nej. Jeg synes ikke, at jeg mindst, jeg har hørt det skud der. Det er i hvert fald 100 p ovenpå det der. Der er kun glas ovenpå her. Hvor lige var en, der lavede uopsejt over længe. Ja, den samme sang. Derfor vi har den. Det er nu glas, vi kan så velmærke, når han har været det.
ved det er low loot, når man er nødt til at samle... ved det er low... Der er low loot, når man er nødt til at samle chainlets op. Så ved vi, det er skidt, guys. Det er fandme ikke... Ikke fordi jordens bedste loot på det map her. Det vil være synd at sige. Hvor vi kunne få nogle flere penge med ud på raid, ved at spille streets i hvert fald, så det vi skulle... Det var rule the game, hvis vi spiller. Der er ikke engang herinde, der er ret meget loot. Kan vi vide, om det er, fordi der ikke er ret mange PMC'er af det her raid? Der var nogle flere PMC'er i sidste raid, tror jeg. Det lød det i hvert fald til at være. Der er troligt mange, som brugte det der overlæg, de har bandet nu. Ja, man har jo set, hvor meget stor en forskel det gjorde på in-game, specielt på en map som Interchange. Det gjorde en crazy positiv forskel på en map som Interchange. Men de har ligesom besluttet for, at de ikke vil have de her overlæs af tredjepartsprogrammer og alt muligt gå ind over. Folk, der ikke kender det, er jo helt sikkert, det er også derfor, de har bandet det. Eller gjort det ulovligt, men det gjorde de også med Nvidia-kontrolpanel og Reshade og alle de her ting og sager. For det gav en competitive fordel. Jamen, det har de jo også gjort. Det er jo derfor, de lavede PostFX. Det var derfor, de introducerede PostFX-systemet. Det var jo netop for, at man kunne gøre det, men det hjælper bare ikke nok, fordi det nærmest ikke gør noget som helst overhovedet. Det er jo minimalt, hvad det gør. Så for mit vedkommende vil jeg sige, hvis jeg står her og slår min PostFX fra Visualize. Det eneste forskel, det gør, det er, at bare bliver gråt og monoton, fordi jeg har så meget saturation og colorfulness på. Tid. Det var ude, helt ude i og lige det der løb. Så den eneste, du får ud af at bruge post, deres eget PostFX-settings, det er bare, at det spil bliver gråt og trist og virkelig... Det bliver rigtig russisk betonørken, you know? Det er lidt sådan, jeg sammenligner det med. Det bliver sådan en rigtig klassisk betonørken. Alt bliver gråt, alt bliver trist, alt bliver bare monoton kødeligt. Streets eller en customs var noget bedre end det her. Se, det første raid her var også tre Tetris'er og et grafitkort. Det var og Oscope. Det var også okay, vil jeg sige. Det var okay. Det var rigtig okay. Gennem nogle af de her CPU-fans og power cords og wires både til en bottom af en normal weapons case, men vi kunne måske også gemme den til at bygge bitcoin farm level lidt. Jeg har ikke bygget min bitcoin farm endnu. Det kunne være, at jeg skulle gøre det, hvis nu jeg dør med nogle grafikkort senere hen i wipers, så er den klar til at bare blive smidt ind bare for nogle bitcoins, fordi bitcoins kan jeg bruge til at barter med. Og sælge det, ikke? Eller bare sælge. Du ligger op i fake secret, tak.
måske ikke været i Mantis, faktisk. Det var måske en fejl, at så lige at være i Mantis. Jeg tænker, vi tager idéer, og vi tager lige... herhenne. What the fuck? Er der nede noget over nu? Han skulle ikke slå ihjel, chat. Kunne I godt fornemme det? Ah, ham skulle I sætte mig ikke slå ihjel. Trækt igennem væggen af hun der. Jeg elsker det. Hvordan er trækket ud af power station, så der har været, kan du se her. Interesting, chat. Interesting. Jeg vil gerne få en grafitkort her i stedet for. Det var nok lige Oscaren for den mest dramatiske død. Ever. Det var 10 ud af 10 skuespil, eller det var, guys. What the fuck? Det var 10 out of 10 drama. What the fuck? Okay, jeg tror ikke, han var okay, ass. Eller Egon. Jeg tror ikke, han var okay. Jeg tror faktisk, det var ham, jeg skød på nogle gange, der forblødte til Def, der... Når det var de forbløder til Def, så plejer de gerne have nogle ret... crazy... overdramatiserede... Def sounds. Det var ret sjovt, det der, faktisk. Det var... Fucking 10 og 10. Poor fucking guy. Damn.
Oh nej, jeg skal til Railway, ikke? Jo. Og bange for, at jeg lige vil lave en overlever til det forkerte ekstrakt. Kender I det, guys? Har I prøvet det før? Så føler man sig sådan rimelig dumt, når man gør det. Stakkels skæft, der var fucking forbløb. Holy crap, det gjorde helt ondt ind i sjælen, det der. Det gjorde fandme helt ondt ind i sjælen, det der. Det gjorde, guys. Hvad skal jeg egentlig bruge for at bygge... Hvad skal vi egentlig bruge for at bygge... Med, eller Bitstation. Bitcoin. Vi skal bruge 10 af dem, når vi skal... vi skal bruge power cords. Nogle WebEx. Det er sådan rigtig noget her, der er dyrt. Okay. Yeah, minute. Ammo. Men man går nok mange mennesker, der falder fra. Det er faktisk lige fra muligt at købe ammo nu. Hvad sker der for det? Jeg kan rent faktisk købe ammo. Er det mekanik, der har den barter der? Det er mekanik, der har den barter her. Jeg kan have næsten alle wires. Damn. Jeg er lige reset. Jeg er fucking lige reset, guys. Og bare udsolgt allerede. Næsten lige før jeg overvejer at sælge alle mine moonshines. Og mit gule keycard. Yellow Labs card. Og så bare køb de litexes og det lort, der skal bruges for at få en fik mere. Vil jeg føle lidt, at den normale Big Items case barter, at den bliver snipet af bots. Ligesom den her, der også bliver snipet af bots. Og den barter trade. Ja, for den er også ude
den er også, hvad hedder det, hele tiden ude, eller out of stock, hele tiden. De to er nærmest umulige at komme i nærheden af. Fucking bots. Ja. Men, altså, både den både fake weapons casen og den her, de er vitterligt. Både fake weapons casen og fake items casen er out of stock, non-stop, hele tiden i øjeblikket. Og ammo cases er out of stock, non-stop. Det er derfor, de er så højt op i pris i øjeblikket, ammo cases. Det er crazy. Det er selv AMT. Jeg er ret sikker på, det er AMT, Assen. Jeg er rimelig sikker på, det er AMT. Det er AMT. Det er på grund af AMT, at de er udsolgt hele tiden. Ja. Det er jeg rimelig sikker på. Ja, desværre. Og det er en lille smule tjerne, for jeg vil faktisk rigtig gerne have en tredje fed case. Det er også derfor, jeg siger, at jeg faktisk lige før overvejer, også om det er meget, meget dyrere, fordi Letix koster jo kraftedet med 1,2-1,3 mil. Så den her bliver meget dyrere, end den her nogensinde vil være. Men alle de fleste af de viske, jeg har, størstedelen af de Fountain Rate, størstedelen af mine Moonshines, jeg har, de Fountain Rate. Sådan kan jeg sælge, og lige nu der går en moonshine til omkring 2,50, tror jeg. 2,68 er de hele oppe i nu, ikke? Så. Hvis jeg sælger 5 af gangen hister her, og sørger for at underbyde med en 5-10.000 rubler. Det kan ikke sælges til andre. Nej, men jeg tror det er, fordi de forsøger at snipe dem til leveled, hvad hedder det, kontor. Jeg tror, en stor del af det, AMT'en er skiftet over til nu, det er kontor, der er levelet med bestemte cases og items og sådan nogle ting. Altså. Jeg tror i høj grad, det er rigtig meget det, som... jeg tror, det er lidt det, der er moderne inden for AMT'en, uden at vide det. Det er bare en liten forestilling, jeg har. For ellers kan jeg ikke se, hvorfor ellers, som du selv siger, det giver ingen mening. Jeg tror det skal forestille sig at være til, at det er til you know, boosted accounts, leveled accounts, om man vil. Ja. Når man køber en konto, har man altså, ja, så er den levelet op til level 42, unlock traders, eller til hvad man nu har betalt for. Og at den skal have det her. Og der er nogen, der sælger alle mulige forskellige kombinationspakker, kunne jeg forestille mig. Jeg synes lidt, det er det, jeg har hørt rygter om og læst rundt omkring, at det er det, der sådan er hittet. Fordi de ikke kan droppe items længere, og du kan ikke sælge dem her over flea market længere, og de her ting og sager, så... Ja, I don't know. It sucks. hvad fanden var det lige af vildt, ja, guys? Jeg har glemt, hvad der var, jeg ved. Ja. Yeah. Altså, du kan bare lave en simpel søgning på eBay efter merchandise. Hvis du søger på eBay efter Tag of Merchandise, så skal du igennem 6 sider med AMT, før du rent faktisk kommer til Tag of Merchandise. Det er pisse nederen, er det. Jeg ved i hvert fald fra
da jeg købte den lille doctor case herover, eller supply case der med alle mine farvede keycards i og bitcoin og de der ting og sager. Da Nick købte den, der måtte han kæmpe sig igennem 6 sider med RMT eller sådan en stil, før han fandt noget Target of Merchandise. Og jeg var inde og kigge nogle gange, og det kunne blive værre. Altså, det er fucking åndssvagt. Det er virkelig irriterende. Frustrerende, synes jeg. Det er der, vi er kommet til nu. At man ikke engang kan få... Men det er så også en anden ting, jeg synes, der er irriterende ved den måde, synes Taros tradersne er bygget op på. Og det er, at tradersne har global stock i stedet for personal stock. Det vil sige, at hvis der er kun 300, der fik items cases, der blev købt per reset ved therapist, hvis du ikke er en af de første 300 til at komme ind og købe, så kan du bare ikke købe noget. I stedet for, at hver person havde en per reset, eller en per 12 time, eller sådan noget, i stedet for, så ville det være en helt anden... Så ville RMT'en på det punkt heller ikke være der på samme måde, synes jeg, tror jeg. I don't know. Der er 5 sekunder at finde utroligt, så jeg kan gøre noget ved det. Ja, jeg tror ikke, de prioriterer. Jeg tror, de prioriterer at fight cheaters, det er slet ikke det. Men jeg tror jeg bare ikke, de prioriterer at gøre det på den måde. Altså lave forudgående arbejde. Jeg tror ikke, de har nogen til at sidde, eller de ser der sidde og søge rundt på nettet, efter de her cheats og de her undiscovered cheats, og komme ind på de her forskellige cheating communities, Discord og de her ting og sager, og ligesom på den måde få adgang til det, således at de kan bande det. Det tror jeg ikke, de har nogen til at sidde og gøre overhovedet. Hverken med Battlestate Games, eller ved, hvad de hedder, BattleEye. Jeg tror kun, at de... Jeg ved det ikke. Fordi det er en af de få ting, BSG ikke er særlig åbenlyst, altså transparent omkring. Det er jo netop, hvordan de arbejder med det. Af gode grunde, fordi der er ingen grund til at give dem, der ikke kan finde ud af at gøre det legit. Hvad skal man sige? Nogle gode idéer. Så. Men jeg tror, at den måde, de gør det på, det er, at de bare gør det via, hvad de finder ud af in-game. Altså, at finde ud af at lukke de der huller, der er rundt omkring, til hvordan de kan udnytte det. Men ja, de andre vil bare altid være en skridt foran, desværre. Bare ikke rigtig så meget at gøre ved det. Og størstedelen af det er cheating i Tiger. Det består i RMT'en. Hvis ikke RMT'en var i Tarkovs, så ville cheatingen ikke være værre end her i mange andre spil. Og det vil sige, det var ikke ret tit, du mødte nogen, der cheatede. Altså så åbenlyst cheatede. Umiddelbart. Det tror jeg. Anden af dem, der bare vil cheat, fordi de bare vil være nogle røvhuller, eller you know, bare cheater for at cheate. Det er der selvfølgelig også en ordentlig stak af, det er der slet ikke i tvivl om. Jeg tror, langt de fleste cheaters, man møder i Tarkov på daglig basis, eller med jævne mellemrum, det er høj grad grund af dem til, at man render ind i det. Yo, Galato, how you doing? Tænker jeg. Men det er skræmmende, at det ikke tager mere tid at finde det, ikke, Assen? Altså. I'm doing great, how are you? I am good, thank you, Galato. I am good as well, thank you. I've been enjoying a handful of days with my daughter and my birthday as well. So, yeah, I've been good. Been busy for the past week, so which is why I haven't been streaming as much as I had hoped for, but you know, real life commitments, as you know, sometimes gets in the way of streaming. How is Tarkov treating you, Galato?
Let's go and turn on power, guys. Let's turn on the power! Yeah! Happy belated birthday, glad it's going good. I've been working from home recently, so that's nice. Oh yeah, that does sound nice, and thank you very much, Galato. Thank you very much. Yeah, that does sound nice. I wouldn't mind my future job being a job where I could work from home. Ah! Oh, the delay on that diff. I wouldn't mind my future, work. Could be a job where I could probably work at home 2 to 3 days a week, you know. Just a few days a week would be nice. I'd freaking enjoy that. I'm also a bit nervous that I might actually not get shit done at the same time, so, you know. Well, it's hard to focus, I just want to play. Yeah, I could figure, I'd imagine, like, yeah, I figure. I'd be playing constantly as well. I mean, that's the reason why I probably wouldn't be fit to actually have... I mean, I'm pretty responsible and, you know, stuff, and, you know, dedicated. And grown up and, adult and shit, but still, oh my god, I'd be so easily distracted with stuff. Yeah. Not sure if it'd be a good idea, honestly. Oh my god, Jan, I forgot something. The most important reason why we went out here. Power. Unlimited power. I'd probably watch some streams while working, but either low or no, or, like, either muted or with very low audio, depending on what I was doing. Yeah, I'd probably do that if I work from home. Drop in my breaks and stuff here and there, say hi. Playing Tiger, I've had a lot of issues with disconnects while playing. Yeah, a lot of people have that as a moment. I can see the Danish Tiger Facebook group. There's been like 15 posts on that Facebook group about people getting disconnected constantly. I've been replying to a lot of them and, you know, suggesting changing the service to outside of EU, which is what I've done myself to avoid it. It's not like I want to play on this fucking dead server. You know, it's. I miss actually having PvP. This is just one big loot simulator. And it's kind of annoying. It's not really that much fun, honestly.
sounds very chill, for sure. It's very chill, actually, but it's not fun, really. But then again, I'd much rather do this than... Yeah, I could assume... I guess so. Pretty much everything. But yeah, I mean, it's not like I want to play on this region. But then again, I don't want to be playing on one of the other regions where there's a lot of people. But this can constantly die to that constantly, you know? It's like... Either I play on a server with a lot of people and die a shit ton because I disconnect constantly, or I play on a region where there's barely any people and, you know, I just, you know, maybe win a fight or two here and there when I meet people, but have a decent playing experience while doing so. I mean, the delay and the desync, especially on this server in this region, is pretty rough though. It's definitely not an advantage for me playing with this high ping, that's for sure. Because I have so bad hit registration in lots of my fights on this server. Like, really bad hit registration. It's definitely not on my side, that's for sure. I think there's like two or three servers in this region that I'm playing on right now, and two others I have decent ping, like 50 to 60 ping or something at most. But this particular server in this region gives me, like, you know, almost a getting peak ping. So yeah, bit of a shame really. Don't really find it entertaining, but dying to these disconnects constantly is not fun either, so, you know, what you gotta do, really. So it seems to be something affecting primarily EU servers, at least for my, on my end. If I play on primarily EU servers and doesn't depend which of the 5-6 EU regions I play on, I can play half of the day without, and late early day to midday, and late evening and most of the night without disconnecting all, pretty much at all. But in the prime time period, like after work hours until people go to bed in most of Europe, I get disconnects a lot, like a serious lot. But you've seen that on stream, right, guys? So you've seen how much I disconnect on those servers as well. Here I barely have any. I think I've had one disconnect on this region, and I think that was because my ping limit, I exceeded the ping limit. So pretty sure that's why. Also, no one on this server plays a freaking interchange either, it seems. People are playing like customs and Streets of Tarkov on this region. And laps, maybe. Probably laps. Probably a lot of people on laps on this region. I tried the thing Skirt suggested long ago, like a few weeks ago, you know, deleting all my, in a, like a folder or an entire set of files in my Tarkov folder, and then asking Tarkov to repair itself again afterwards. Didn't work, unfortunately. Did not work for me, unfortunately, but hopefully it worked for some others. I'll be back, going to have your stream a while I get some stuff done. Good luck, Rage. Thank you very much, Galato. Let me know when you're back and, you know, enjoy your day.
does seem like Tarkov has the interest of Tarkov, the hype about the wife and the streets and, you know, all that shit. After the trouble wind and all that, it seems like we're pretty much back to somewhat normal Tarkov experience, like, you know, these like 2 months after a wipe. You can definitely see both on Twitch and also in-game, definitely feel it in-game that people have lost interest in the game, like... nowhere near the same amount of people playing this game as there was only, you know, a little while ago. Same thing every wipe, yeah, definitely is. Very true, as in, very true. It is the same thing every wipe. Like, 2 months into a wipe, with all the issues Tarkov had this wipe, especially with sound and, you know. Yeah, but all, I think it's died out even faster than it did last wipe, because of all the issues Tarkov had with desync audio, especially audio, and obviously also, you know, the aforementioned, you know, RGB gamers. That has definitely affected a lot of people not from not playing Tarkov. The real issue for them would be if people won't come back to next wipe. Yeah, I mean, imagine if all people came back and actually played Tarkov. Imagine how bad their servers would be then, you know? Imagine everyone played Tarkov still. Imagine how bad the servers then would be. Like, I mean, servers are really, really bad at the moment. And there's barely any people playing compared to, like, 1.5 months ago. This is where they've been hiding all the good stuff, chat. This is where they've been hiding all the good stuff. Yo, Yespa. Good tactics, bro. Oh my god, I don't have that key. Oh, I don't have that key, chat. Whoops. Mobby. Mobby. No key, no loot. There's no loot in that room either. Anyway, so, I mean, we're not like we're missing out on anything, I think. Yeah, let's just grab it all, Jack. Attack, Jesper. Jack, he's dead!
Just remember last time we played Interchange when I had to do the guide how many people were on this map, on this particular server. Like, you know, guys? Last time we played Interchange on this region, there were so many people on this map, it was fucking crazy. Now, and it was in the same period of time, like the same day, you know, same time during the day, like, that was some really, really bad English, guys, holy shit. And there's barely any people on right now at the moment, right? So it's crazy. It's way over work hours, but yeah, I don't know. Crazy. But even that plays Tarkov in the start will play in the end, it would be an easy fix to expand server because it must be hard with servers when it fluctuates as much as it does. Yeah, but still, even when there's barely any people playing, a server like this one, it's still, you know, performing bad. Like, you still get FPS drops, certain places still get delayed deaths because of no hit registration due to the server not registering shit. The game not registering and the server not registering when you actually hit, like, scavs and stuff. Delayed deaths, even when in a raid like this where we probably were pretty much no else play no other PMC than me, maybe one PMC or two, but barely any PMCs at all this entire raid, and still scavs have delayed deaths and etc etc. So yeah, I think it's coding issues. Obviously it's coding issues. Like, this is probably not coding issues, this is backend issues, server issues. This is definitely server issues. Hi guys, while this spins us right round, I'll just go out and put my hair up in a ponytail. Be right back.